2Curex er i tæt samarbejde med Bispebjerg Hospital i gang med at udvikle en teknologi, som vil gøre det muligt at forudsige og designe den mest effektive behandling til den enkelte patient med tyktarmskræft. Det overordnede koncept er, at man på basis af patientens tumor etablerer små mikrotumorer i laboratoriet, som vi så kan udsætte for forskellige kemobehandlinger, og på den måde finde ud af, hvilken behandling, der vil være mest effektivt for den enkelte patient. Det vil sige, slå patientens cancerceller ihjel. Har vi nogle patienter i næste uge? Ja, jeg har set, der var to. Okay. Det første, der sker, er jo, at vi skal have indhentet væv fra patienten. Og patienten er lige for øjeblikket på operationsbordet. Så det, vi faktisk går og venter på nu, det er, at patienten bliver opereret. Perfekt. Altid, Stine. Tak skal du have. Og når operationen er overstået, får vi besked om, at vævet er klar, til vi kan komme og hente det. Og mens vi venter på det, gør vi klar i laboratoriet til at modtage vævet og til den behandling, det nu skal igennem. Så det, der vil ske, det er, når jeg får besked, så duser jeg over på operationsafsnittet og henter vævet fra patienten og tager det med mig over til patologerne, som sammen med mig udskærer en lille bid af cancervævet, som jeg tager med tilbage i laboratoriet. Det skal gå sådan relativt hurtigt, fordi det er vigtigt, at vævet er helt friskt. Sådan her. Ja. Det er fint står en her. Ja. Er det ikke passende? Det er meget flot. Ja. Det var det hele. Det var det hele. Vævet bliver straks efter, det er blevet skåret ud, puttet i en væske, som er kold, og det er vigtigt, at det bliver opbevaret koldt og bliver transporteret koldt. Så når vi kommer tilbage i laboratoriet, vævet bliver præpareret, så det sidenhen kan blive til de her små mikrotumorer, vi kan teste på. Nu vasker jeg lige vævsklumpen lidt, fordi den kommer jo fra tarmen. Så det er vigtigt, at den bliver gjort ordentligt rent, så det vi kommer til at dyrke af celler i laboratoriet her efterfølgende er patientens cancerceller og ikke bakterier fra tarmen. Det kommer igennem en proces med både noget fysisk udskæring og noget enzymatisk opløsning. Og så vil det her efterfølgende komme til at stå 3-4 dage i en lille inkubator, som er sådan et lille skab, hvor der er helt optimale betingelser for de her cancerceller, så de kan gro og udvikle sig, som de ville have gjort det, hvis de havde været inde i patienten. Når der er gået 3-4 dage, og de her små mikrotumorer er blevet dannet, så er vi klar til at foretage den egentlige test. Og der bliver de her celler så udsat for de her mange forskellige kombinationer af kemostoffer, for til sidst at fortælle os, hvilken behandling, der vil være den rigtige for den enkelte patient. Her på skærmen kan vi se et eksempel på de her små mikrotumorer, vi har skabt ud fra en patients cancervæv. Her i den øverste række kan vi se de her mikrotumorer, som har fået helt optimale betingelser at vokse under. Og vi kan se, hvordan de i løbet af 7 dage flerdobler deres størrelse. Hvorimod i det nederste panel her, der har vi en mikrotumor fra den samme patient, men i det her tilfælde har den været udsat for en kemobehandling, som i det her tilfælde vi kan se, der har virket fint på patienten med det, at vi ikke ser nogen vækst, og rent faktisk kan vi se, at cellerne begynder at dø. Og det er jo hele essensen i den test, vi udvikler. Det er, at vi kan gøre lige præcis det, vi ser her.